Det kan være en fordel, at barnet ligger ned under tandbørstningen, men det kan også sagtens lade sig gøre, at barnet sidder op som her, hold blot godt ud i kinder og læber. Når tandbørsten skal vendes, så huske at stoppe og starte samme sted igen, for ikke at komme til at hoppe over nogle tænder. Børstehårene skal vinkles imod tandkødet. Når du kommer til bagsiden, hvor tungen er, så bed barnet om at trække vejret godt ind og ud igennem næsen, for at tungen kan slappe af. Og her børstes der med en vinkel på 90 grader op og ned bevægelser. Hold godt ud i kinden her. Og så børstes der godt på tykkefladerne, både i højre og venstre side. Der sluttes af med en skråbørstning, således at den sidste tand også børstes godt. I overkæben holdes der også ud i kinden for bedre udsyn. Brug eventuelt en finger til at holde læben med, eller brug 2 fingre til at løfte godt op i læben med, så man ikke kommer til at børste på læbebåndet, der godt kan være ømt. På bagsiden skal tandbørsten vende i en 90 graders vinkel, for at komme godt op at børste på bagsiden af tænderne. Og her til sidst børstes tykkefladerne godt både i højre og venstre side, og husk skråbørstningen på den bagerste tand.